Hej Katrine. Hej. Jeg vil gerne bede dig om at tegne en trekant med en omskreven cirkel. Og så samtidig med, så skal du forklare mig cirklens egenskaber i forhold til trekanten. Okay. Først så tegner jeg en vilkårlig trekant. Og derefter indsætter jeg midtnormalerne. Da midtnormalernes skæringspunkt kan bruges til at finde den omskrevne cirkel. Så jeg finder skæringspunktet for midtnormalerne. Og derefter indtegner jeg en cirkel fra midtnormalernes skæringspunkt, som går ud til alle hjørnerne i trekanten. Så vi kan se, at den omskrevne cirkel rører alle trekantens 3 hjørner. Derefter kan jeg prøve at trække i trekanten og se, om den ændrer form. Og vi kan se, at selvom jeg ændrer formen på trekanten, så rører cirklen stadig de 3 punkter. Derudover så ligger cirklens centrum stadig i midtnormalernes skæringspunkt, men skæringspunktet behøver ikke nødvendigvis at ligge inde på trekanten, man kan også rykke det udenfor. Ja.